Vi starter altså med at strikke retmasker. Den tomme pind i højre hånd føres ind igennem den første maske. Så skal man have fat i snoren over pegefingeren. Brug tommeltot og pegefinger på højre hånd til at styre snorene med og pindene af pinden. Og så har du en maske på højre pind. Og igen, jeg holder fast med tommefingeren på masken, så den ikke rører pinden. Ind i masken. Fat i snoren. Snoren skal igennem masken, og masken er pinden. 2 masker på højre pind. Igennem. Fat i snoren. Snoren igennem masken, og af pinden. Gennem masken. Fat i snoren. Snoren igennem masken, og af pinden. Gennem masken. Fat i snoren. Snoren af pinden. Og sidste maske. Nu har vi alle 6 masker på den højre pind. For at fortsætte strikkearbejdet, tager du nu pinden over i venstre hånd og gør præcis det samme som før. Vi har nu strikket en pind, og for at fortsætte, så tager vi snoren over pegefingeren og strikker pind nummer 2. Pinde med retstrik. Hvis man vil strikke det, der hedder glatstrik, således at arbejdet bliver glat på den ene side, så skal man skiftevis strikke en pind med ret og en pind med vrang. Næste lektion, der strikker vi vrangmasker.